Ja, velkommen her til Gentofte Stadion til kampen om det danske mesterskab i amerikansk fodbold, den såkaldte Mermaid Ball. Kampen står mellem Odense Swans og hjemmeholdet her, Copenhagen Towers. Og for at kunne fortælle, hvad der egentlig sker i sådan en amerikansk fodboldkamp, ja, så har vi allieret os med ingen ringer end Claus Elming fra Aarhus Tigers. Og Claus, jeg skal lige have været her. Du er den eneste danske spiller, der har vundet for to forskellige klubber. Ja, jeg har vundet for Herning Hawks og for Tigers AFC Aarhus i to sæsoner i træk. Det er den eneste spiller, der har præsteret. Jeg har indtryk af, at amerikansk fodbold vinder meget indpasser hjemme. Hvorfor tror du, det er så populært? Jeg tror, folk godt kan lide den kontakt, der er i amerikansk fodbold. At udover det selve spillet, så er der masser af hårde taklinger og skrald på lidt. Folk ikke er vant til at se. Så. Men jeg har fulgt en lille smule med på satellitkanaler og sådan nogle ting for at se amerikansk fodbold. Og i starten virker reglerne noget indviklet. Hvad vil I gøre ved det i dag? Ja, altså, vi vil jo forsøge i dag at gøre folk opmærksom på, hvad spillet egentlig går ud på osv. Og der har vi jo Henrik Lærke fra TV-sporten med os. Ja, hvor er han blevet af? Jamen, jeg ved ikke, hvor Henrik er. Henrik Lærke in action. Henrik. Det er amerikansk fodbold for dig. Ja, det skal jeg love for. Det er sådan en lidt fladtryk fornemmelse. Henrik, hvad forstand har du på amerikansk fodbold? Jeg har selv spillet det i USA. Jeg boede derovre som udvekslingsstudent for 20 år siden. Og prøvede amerikansk fodbold der. Fik du smag for det? Jeg vil sige, det var sjovt at prøve, men jeg er ikke stor nok til at spille tackle eller lave den her form for kunster, som vi lige har demonstreret her. Så du var det, som de fleste europæere i amerikansk fodbold kigger, altså sparker? Ja, helt præcis. Så vil jeg prøve at se, om jeg kan sparke dig op på plads, ikke? Og imens jeg lige samler mig, så skal vi se et lille portræt af to af Copenhagen Towers' spillere. Jeg hedder Henrik Larsen, jeg er 32 år, stilladsmontør. Det er jo dejligt, det synes min kone i hvert fald, når lønningsbussen kommer hjem, det kan vi godt lide. Og i øjeblikket, der går lige og venter på min lillebror, han er lidt sent på den i dag, men det går nok, han plejer at komme. Jeg hedder Preben Larsen, 24 år og alarmmontør. Jeg er på vej over efter min bror, så til træning. Det er jo den sidste træning i dag til amerikansk fodbold her. I øjeblikket, der går jeg så og pakker mit udstyr. Der er jo en hel del, der skal med. Vi har, som vi kan se, både til knæene og til halen og til hofterne. Og vi skal sørge for at få det med alt sammen. Ellers er det ikke så godt at træne igen. Og det vigtigste af alt, det er jo næsten hjelmen. Siger de. Så den tager vi med også. Det har altid været mig, der har hentet min bror. Fordi det er mig, der har haft bilen. Han er nok tjent for mange penge til at købe en, selv han har stiftet for mange udgifter. Nu har jeg jo firmavognen, det er meget rart. Den er jo gratis at køre i. Det er ikke noget, min dame hun synes specielt meget godt om det her. Der har været lidt diskussioner om det. Han kunne lige godt tage toget. Men det gør jo ikke noget. Det er min bror. Det skidt med det. Er det Henrik? Ja, okay. Jeg kommer ned nu. Hej. Har du glemt siden? Ja, sådan er det. Jeg tror det er. Det er jo sådan den sidste træning i dag, så jeg tror folk er meget opsat på at give den en ekstra skalle, for det er jo finalen på lørdag, og den skal vi jo vinde. Jeg håber vi, Odense er vores ærgerfjerner, og vi har tabt til den en gang på to år nu, for det bliver vi den en gang, håber vi. Preben, før den sidste træning her, hvorfor startede du overhovedet med at dyrke amerikansk fodbold? Det var en ny sport, dengang jeg begyndte. Spændende. Så der var meget stor udfordring i det. Så er det jo en kontaktsport. Og jeg er ikke så meget for det der jiu-jitsu og så videre. Det er det sådan et sted, hvor man får lov til at løbe og virkelig ramme hårdt. Det er lige noget for mig. Og så over på storebror, hvorfor starter du på det? Jeg startede ikke. Jeg blev lukket. Næsten tvunget nærmest af min lillebror. Og så synes jeg, altså, jeg var med på gangen og sådan noget, og vidste ikke rigtigt, hvad jeg skulle. Så fik jeg lov at låne noget udstyr til sidst. Og så rykkede altså virkelig helt vildt. Det der med at ramme og sådan noget, det var lige mig. Og så blev jeg ved. Så holdt jeg op med håndbold. Det var ikke hårdt nok, synes jeg. Sæt!
Jan, så er du klar. Hvorfor skal du have alt det udstyr på? For at gå undgå knupser og skrammer. Og selvfølgelig også skader. Er det virkelig nødvendigt med alt det der? Ja, største delen er på grund af hjelmen. Fordi det er hjelmen, der laver skrammerne på ens krop. Men uden hjelm, så kunne man godt pille mest af det her igen. Jeg vil sige, når modstanderen beskytter sig med en hjelm, så er det rent faktisk farligt for modstanderen. Ja, altså det er hjelmen, der er mest nødvendig. Du har en chance for at blive den anden danske spiller, der vinder et DM for to forskellige klubber. Hvad tror du, jeres chance er i dag? De er rimelige. København er favorit selvfølgelig, men sidste gang slog vi dem, så lad os se. Det er 50-50. Jeg ved, du er det, man kalder running back. Det vil sige, med bolden under armen, der tordner du derudad, ikke også? Hvor mange point laver du i dag? Det er svært at sige. Jeg skal have hjælp med de 11 andre, så lad os se. Et par stykker måske. Fint nok. Du skal huske hjælpen og god kamp. Jo, tak. Det er fjerde gang, du er med i en finale, og hidtil er det ikke gået så godt. Du har aldrig været med til at vinde. Hvordan er det så i dag? Det er dejligt. Det er dejligt at være her. Det er jo det, vi spiller for hele sæsonen. Det er at stå i finalen. I år der ændrer vi bare en lille ting. Vi vinder. Du har været træner for Odense Swans, men i år har du delt det med en anden. Det siger, du kun er offensiv træner. Hvad meget betyder det? Ej, der er en lille korrektion der. Det er stadigvæk mig, der er hovedtræner for holdet, og vi har fået det sidste halvår her en amerikaner. Og det betyder meget, fordi det er nemmere at uddelegere opgaver nu. Problemet med trænerstaben i Odense er, at den ikke er så stor. Det vil sige, at vi kan ikke individuelt træne så perfekt, som vi gerne vil. Det kan vi nu, og det har givet bonus her til sidst. Der hviler en stor byrde på dine skuldre, selvom du ovenkøbet ikke har skulderbeskytter på endnu. Ikke? Som quarterback, du skal fordele angrebsspillet. Hvordan tror du, det går? Jamen, jeg tror, det går som sidste, vi mødte københavnerne. Vi kommer foran, og vi bliver foran. Ja, kom bare lidt nærmere. Henrik, er I friske? Ja, vi er helt fly. Vi er sagt totalt op. Vi har en lille træning i dag, opvarmning, så vi håber det går. Vi ved det går, så alle folk de yder deres bedste. 100% sikkert. Ja, så Preben, hvor mange af dem skal du have moset i dag? Nej, der står en enkelt en inde på midten, men han skal have fjernet lidt, det er helt sikkert. Han skal væk. Vi må have nogle nye ind, og så friske folk, så vi rigtig kan arbejde på dem. Hvad så til sidst et bud på resultatet? 17-0. Til hvem? Til os selvfølgelig, det er klart. Okay, god kamp. Og tak. Og hermed er vi ved at være klar til selve finalen, The Mermaid Ball, kampen om det danske mesterskab i amerikansk fodbold, og jeg giver ordet til Henrik Lærke og Claus Elming.